Hej. I dag noget, der for mange af jer nok er indbegrebet af julevin, altså noget kraftigere, noget lidt fyldigere end mange af de her Pinot Noir eller bobler eller whatever. Men det er Bandol. Det er næsten ren Mourvèdre. Det er 95%. Det er fra Le Terre Promise 2015. Netop kommet hjem. Og åbnet for 2 dage siden, men det betyder absolut ikke en skid. Det dufter måske endda endnu bedre. Ekstremt koncentreret næse. Uden at være sød, uden at være kvalmende, uden at være for meget. Den har bare masser af dybde, masser af bær, masser af beskidt dyr og blodigt dyr. Altså, ja, der er sgu urter. Der er urter fra Provence. Det vil være så simpelt at sige, men det er der. Det dufter også en lille smule af lavendel. Blåbær. Brombær. Und so weiter. Og læder. Også en smule læder. En meget, meget sådan kompleks og fin, elegant næse på samme tid. En og samme tid. Fantastisk næse, virkelig. Det er stor vin, kunne måske endda godt ryge op i en større kop. Men det var lige, hvad jeg havde ved hånden. Det var lige, hvad der var rent. Sindssygt flot næse. Og sådan virkelig balanceret, selvom, ja, jeg har sagt det, men den her koncentration, den er på ingen måde anmasende eller noget. Slet ikke. Og det er det, Bandol kan, når det er bedst. Det er stor vin. Det er fyldigt. Det er frugtigt. Det er balanceret. Der er masser af fylde og frugt, sådan, der kommer. Så har det noget tannin, noget struktur. Altså, det er Mourvèdre. Den vil kunne holde 15, 20, 25 år. Det er jeg ikke bange for. Det smager fuldstændig i balance og genialt lige nu også. Det er netop den måde, han laver vin på. Det skal kunne drikkes. Det skal ikke bare lægges væk. Det er økologisk. Det er... Ja. Det eneste, der er tiltaget, er en lille smule svovl, og så laver han ellers alligevel fuldstændig klassisk Mourvèdre. Fuldstændig klassisk Bandol. Sindssygt godt at lige komme hjem. Og fantastisk bud, både til kælderen, men også til julen, hvis man er til den her lidt mere koncentreret stil, uden at det skal være sødt og voldsomt og tungt. Skål.